Agnes, kan du lige fortælle mig, hvad det er, du har lavet? Hvad har du lavet? Agnes, prøv lige at kigge på mig. Hvad har du lavet? Lege sæbe. Okay, hvad er det for noget sæbe? Det er det. Ja, måtte du gerne tage mit sæbe? Nej. Nej, men du gjorde det alligevel. Ja. Hvorfor? Det synes jeg er smukt. Synes du, det er smukt, som du ser ud nu? Ja. Nå, Se, jeg er smuk. jeg tror, vi er nødt til at have dig i bad, Agnes. Nej, du er ikke så meget smuk. Ej, lad være, jeg skal. Du er ikke så meget smuk, du er. Agnes, vi er nødt til at have dig i bad og have alt det der vasket af dig igen, ikke også? Må jeg få telefonen nu? Hvorfor ikke? Må jeg få telefonen nu? Så er jeg ikke smuk. Du bliver meget, meget smuk, når det bliver skyllet af. Det lover jeg. Mor. Nej, jeg er faktisk smuk. Telefon. Ja, men vi er nødt til lige at have dig i bad, ikke også? Og have det vasket af. Telefon. Hvorfor Johanna skal se det? Ej, det skal hun ikke. Åh nej. Men ikke sæbe. Jo, sæben skal også vaskes af.